Jo, se lige den pakke her. Det har Fanatec sendt mig, og hvis I ikke kender Fanatec, så spiller I ikke nok bilspil. Hvis vi pakker pakken ud, så popper den op sådan her, og gæt hvad det er. I gætter det aldrig. Det er et rat, det er pedaler, det er en wheelbase, det er klistermærker, det er dyrt. Pop rattet på der og gå i gang. Noget af det lidt specielt på det her rat, det er, at det er direct drive rat. Og siden jeg ikke rigtig ved, hvad praktisk talt noget som helst betyder, så vil jeg lige slå det op på nettet en tur. Der findes ret, der kører på tandhjul for at dyrke modstanden. Og så findes der ret, der kører på bælter for at dyrke modstanden. Og så findes der direct drive ret, som... som også gør et eller andet. Generelt så føles det bedre, i hvert fald fra mit gamle ret, som jeg stadig kan anbefale, som et godt første ret, der er længe i beskrivelsen. Det er mere præcist, der er kraftigere modstand, så man virkelig kan mærke vejen og alle curbs, man kører over. Så det giver generelt bare nogle gode detaljer om, hvordan bilen har det, og hvor godt du sidder fast på jorden. Så fordi der ikke er noget bælte eller nogen tandhjul, den kører på, så er den super flydende, og den laver ikke en lyd. Det vil jeg sige, det er sgu nok det bedste, fordi jeg er træt af at lave så mange fejl i bilspil og sparker. Der findes to versioner af den wheelbase, jeg har. Og grunden til, at jeg siger wheelbase, det er, fordi man har den her vigtige ting, hvilket er motoren. Og så køber man typisk et rat ved siden af, medmindre man køber det i en pakke. Det gode ved at have det på den her måde, det er, at man kan bare tage rattet af og ploppe et andet på. Hvis du har et andet rat fra Fanatec af. Så du kan have tre forskellige rat, men stadig beholde den samme sådan motor. Den wheelbase, jeg har, den findes der to versioner af, som faktisk egentlig bare er præcis det samme. Den eneste forskel er, at den ene kan også bruges på en PlayStation. Og som I nok kan se, så den, jeg har, den har Gran Turismo branding på. Men Gran Turismo 7 er ikke ude på det tidspunkt, jeg optager videoen, men det kommer meget snart. Så jeg vil sige, at det er en hel del tydeligere, når man kører over sådan nogle bump som det her. Så kan man mærke forskellen mellem forskellige ret, og det er sådan lidt mere detaljeret. Nu er mit foretrukne bilspil godt nok Formel 1, men jeg tænker lige, at vi skal prøve Assetto Corsa, som jeg ikke har prøvet sådan rigtig før, så chancen for, at det går galt, vil jeg sige, er rimelig... Lad os bare sige, at mit første forsøg her, det er totally med vilje, at jeg lige kører over det her, fordi jeg skal jo lige kunne mærke i rattet, hvordan det ligesom føles, ikke? Så det var jo med vilje. Så jeg prøver sgu lige med en F1-bil, men jeg har aldrig prøvet en F1-bil i det her spil før. Shit, der er fart på. Fuck. Man kan tydeligt se forskellen mellem den anden bil. Jeg bremser alt for tidligt nu. Man kan tydeligt se forskellen mellem den anden bil og en F1-bil. Jeg skal bremse meget senere. Det er bare fordi, at der er de driving lines der, så dem bliver jeg nødt til ikke at gå efter. Oh, shit. Okay, det her det er bare bims. Hver gang jeg kører over dem her, jeg kan sagtens mærke det. Og der er virkelig noget turbo på, der er der. Wow! Lad os prøve at se, hvordan det ser ud, hvis jeg giver slip på rattet. Wow! Ja, det er noget, der ved noget, det der. Her, hvis I vil se forskellen på en F1-bil, så prøv at se det her i forhold til i Audien før. Men altså generelt, det er lige noget, jeg skal vende mig til, fordi jeg har altid på mit gamle ret spillet med meget, meget lav force feedback. Og det er fordi, jeg ikke vil have det til at larme for meget eller irritere for meget, men det er noget helt andet, når det slet ikke laver en lyd. Og når det føles så flydende, som det gør, så er det egentlig lige pludselig lækkert at have mega meget på. Man skal bare stå og slås med rattet. Fordi så ved man præcis, hvornår at man har lavet en gigafejl og er fuldstændig fucked. Så, det kan godt være, at det her det er en hammerende kort video. Men jeg synes lige, at jeg vil vise det her ret frem, fordi at det er egentlig pishammerende cool. Og det er fedt, at man kan skifte ret på selve den wheelbase der. Og det er fedt, at det er så flydende og sådan noget. Så hvis man rigtig godt kan lide bilspil, så er det sgu lidt interessant. Og man kan godt tage det et skridt længere. Man kan købe de større versioner. Man kan købe nogle bremser, der er en del anderledes.
eller man kan være en af de totalpsykopater, som køber en motion-platform.